Dana 41 kilo, wind 19 degrees, 1 knots, runway 29, cleared for takeoff. Jeg hedder Tine Markamp. Jeg er kaptajn her i DAT. Det har jeg været, siden jeg begyndte i 2001. Jeg er 64 år. Jeg bliver 65 på tirsdag. Når jeg bliver 65, så er der slut med at flyve erhvervsflyvning. Det er blevet bestemt af nogle politikere. Egentlig så vil jeg rigtig gerne flyve videre 2 år endnu. Hvad synes du om det? Det synes jeg jo er forfærdeligt. De danske politikere, alle politikere vil jo have, at vi skal arbejde til vi er nærmest 70. Jeg vil rigtig gerne arbejde. Det vil sige, at jeg vil rigtig gerne flyve. Og det må jeg så. Det er jo det, jeg har gjort i så mange år. Og jeg kan slet ikke forestille mig at gå på arbejde hver dag fra kl. 8 til 16. Men indtil videre, så er der ikke rigtig noget for mig at lave. Ja, bare sige Tine på vegne af Rønne Tower og Bornholms Lufthavn vil vi rigtig gerne sige tusind tak for mange gode år og ønsker pøj med det næste kapitel. Rigtig god sidste tur. Dana 41 kilo, wind 19 degrees, 1 knots, runway 29, cleared for takeoff.